Vi løber bogstaveligt talt bare rundt og tager dog tags nu. Det er lidt for nemt. Yo, boys and girls, velkommen til endnu en Call of Duty Black Ops 4 video. Jeg fik faktisk noget okay respons på min sidste video, især omkring Modern Warfare. Lige dengang jeg filmede videoen, eller faktisk lige før jeg filmede Modern Warfare videoen. Det var før, der kom alt det her drama med, at PlayStation får eksklusive ting, og Xbox går glip af nogle ting, og folk de trækker deres pre-order tilbage og sådan noget. Jeg har overhovedet ikke været i nogen shitstorm eller noget, det er slet ikke der vi er, men jeg vil bare lige have lov til at sige, at jeg lavede den video dagen inden alt det der drama kom, og videoen havde nok set anderledes ud, hvis jeg havde hørt det, men så alligevel ikke. Jeg kommer stadig... Hvad fanden? Nej, stop det der, vi skal spille... Jeg kommer stadigvæk til at spille Modern Warfare, altså, no doubt. Der må jeg indrømme, som menig mand, bare ene mand, Johnny Gade, altså, at jeg ikke kommer til at spille Modern Warfare, på grund af, at de har lavet nogle eksklusive, måske lidt halvgrådige ting med PlayStation, det kommer jo ikke til at ændre på spillet, altså. At jeg ene mand ikke køber det. Det er rigtigt, hvis så er vi rigtig mange, der boykotter det, jamen så kan det blive til noget, men det er sådan noget, der her. Men jeg kommer stadigvæk til at spille det. Jeg er lidt ligeglad med den der game mode, der er til PlayStation, det skal jeg nok overleve. Det er ikke verdens undergang for mig, så jeg kommer stadigvæk til at spille det. Udmærket double nappe kill, jeg lige fik der. Er de på den anden side også? Hvad sker der? Lad mig lige få noget overblik. Au, jeg kan ikke ramme på afstand. Den der fight, den tager vi ikke. Den der fight tager vi. Prøv lige at flækker. Tæt på. Ikke så meget på afstand, men tæt på der, der er så flækkefest med Johnny Gade. Er de på ydersiden af mig? Kommer de bagfra? Jeg har ikke nogen mix, der dækker den her side. Det sutter ekstremt meget for mig. Lad os lige prøve at se, om vi kan få smoke nogen. Nå, det kunne vi. Oh, jeg er ikke så stor. Lidt risky sted her. Lad os lige prøve at se, om vi kan komme ud i smoken og overraske nogen måske. Det kunne vi. Alright. Alright, alright, alright. Vi har folk on our ass, bogstaveligt talt. Vi skal virkelig passe på her. Hello. Okay, vi har venner på siden nu, hvilket er rigtig godt. Ham der, han er lidt for langt væk. Han har ikke lyst til challenge. Hvad med her? Ham der gad virkelig godt bare lige snit, så vi fik pointene for ham. Det gjorde jeg ikke. Og så bliver vi dræbt bagfra. God damn it, 45 ellers. 45 til vi havde fået drone på en af vores allerførste liv. Udmærket start. Alrighty. Lad os lige push dem herind. Jeg ved, de kommer lige her. Yep. Thank you. Den her class, den flækker røvhuller tæt på. Altså, det mener jeg. Tæt på, der er den her class. Hissy. Okay, jeg ramte virkelig dårligt der, men alligevel så vandt vi den, fordi han suttede ekstremt ham der. Det er jo fair nok for os. Okay, har vi andre bad boys, der vil lege med, så må I sige det. Jeg havde bare lidt at komme herud i det åbne, fordi jeg er ikke god på afstand med den her class. Den får jeg så meget dealer i. Jeg får virkelig dealer på afstand. Heldigvis for os, så suttede ham der ekstremt. Åh, der døde vi dem. Jeg bevæger mig altså bare dødbringende i den her smoke. I'm saying. Giv mig den UAV. What? Jeg var så tæt på at få den der drone squadron, og det ødelagde bare alt momentum fra mig, så kom det aldrig til at blive godt game derefter, desværre. Det suttede lidt. Lad os lige se, hvad blev jeg egentlig? 47-27, ikke noget at råbe bra for overhovedet. Ja, hvis bare jeg havde fået den der drone squadron, så havde det... Men jeg mistede bare alt momentum dengang. Det var virkelig træls. Okay, get wrecked. Læg dig. Hurtigt. Omgående. Kan I mærke det? Kan I mærke, hvordan jeg ikke har... Sigtegården på den her gun længere. Fordi jeg bare boller folk uden. Hvor har du tænkt dig at komme ud henne? Jeg ved, der er en der. I know it! Okay, lige tjekke minimap. Der er tre herovre, så vidt jeg kan se. Altså, jeg joker ikke, når jeg siger, der er tre herovre. Så er man løbet ind nu, eller hvad? Hallo? Jeg så tre dots på minimappet, de er åbenbart blevet deleted.
Okay, got it. Skulle jo den boys bare delete hele deres hold. Det er fair nok. Så er der godt nok ikke så meget at lave til mig, når jeg bare deleter dem alle sammen, men 150 points fra UAV'en. Wow. Der er en, der var på flyet der. Det er ret sindssygt. Okay. Han står der, dækker den. Jeg tror, det er herovre, vi skal finde fighten over den anden side. Bum. 150 point lige præcis. Så der var UAV'en. Dope. Det er en god måde at starte på med UAV'en. Hvor lige at flanke herovre, se om vi kan ramme nogen bagfra her. Ham der er i hvert fald tagget. Og der døde han. Det er altid vigtigt bare lige at tagge nogle folk, hvis man gerne vil have nogle points. Bare lige tagge dem. Behøver ikke mere. Bare lige tagge dem lidt. Bare lige ramme dem ganske kort. Og så videre. Ham der skal vi ikke lege med. I'm not even kidding. Lightning strike, det betyder, at vi skal gemme os. Round 1. Okay, beholder jeg ikke under min score streak? Please sige, jeg beholder min score streak. Fordi vi har gang i en okay score streak. Vi er ikke så langt fra vores drone squadron. Beholder man den? Jeg har stadig min score streak. 220! Hvorfor er det, jeg ikke lige to automatiske point for... Nå, jeg er contributor også. Okay, jeg fik point. 170 point for drone til det squadron. Goddammit. Så er de hostile hellstorm. This is not looking good, boys. That's a lot of... Jeg ramte 0. Jeg vil så gerne tag nogen. Jeg kan disrupt nogen og få mange point her. Sådan. 80, mand. 80 point. Jeg kan hack. Skal jeg... nu er det evige Johnny Gade problem. Skal jeg hack, eller skal jeg ikke hack? Jeg har det med at dø, hver gang jeg hacker. Hvad? Min mate er lige spawnet. Det kan ikke passe. Min mate er lige spawnet. Kom så. 20 point. 10 point. Den er der. Drone squad. Incoming. Okay, og vi har ingen spawns over, ser det ud til med enemies. Hvilket er pretty sick, hvis du spørger mig. Ingen enemy spawns. Ej, vi er tæt på... Er det en snipers nest, vi har gang i her? Hallo? Min drone squad. Sådan. Det er en thresher. Jeg havde fandme sat en thresher på. Det er første gang nogensinde, jeg får en thresher. Jeg campede lidt til sidst der. True story. Men det er første gang, jeg har fået en thresher nogensinde. Så prøv lige at bære over med mig. Det er første gang nogensinde, jeg har fået en thresher. Og den kommer til at volde folk. Meget. Vi har helt sikkert byttet spawn nu, tror jeg. Det gør ikke så meget. Min thresher, kom nu. Fik lige tre der. Min thresher dræbte bogstaveligt talt lige tre. Og nu kommer den igen. Man kan høre den, når den kommer flyvende ind. Der igen. Endnu et kill. Den kommer bare til at bolle dem her fra en side. Thresheren er bare et modbydeligt våben. Jeg har aldrig fået den før. Det er første gang, jeg har fået den. Jeg er ret op at køre. Jeg har rapid fire. Har du det? Har du rapid fire? Nej, det mener jeg nok. UAVs to the Johnny G's. Very nice. Er der andre, der har lyst til at komme ind her? Bare lige for... Oh shit, har de en hund? They got a doggy. Abort mission. Der står en sentry sådan lige herovre. Hello, sentry. I'm sorry. Og den dør godt nok, er det ikke? Eller den bare disrupted? Jeg troede godt nok, den døde helt. Okay, det gør den ikke. Hello, guys. I'm just hanging out. Maybe the rapid fire. Just hanging out. I got the rapid fire. And I am willing to use it on your assholes. Okay, hvad skal der herude? Er der fights? Den har gone på afstand, ikke også? Det er en joke. It's a joke. Men så er det godt, at de andre de ikke rigtig fatter noget. Der er godt nok mange herude. Come on. Det var en mate. Det var ham, der hen ikke. Men vi mate ham. Yikes. Okay, det er lidt for vanvittigt for mig. Ah, det var et hurtigt spil, det her. Hurtigt et spil. 27-7. Fint nok. Fint nok spil. Eller, fint nok. Jeg fik min thresher. Kæmpe cadeau til mig. Første gang, jeg har fået thresher. Det er nice. Hvem er det, der skyder på dig? Er du klar over, jeg har rapid fire? Nej, det er du, hvis det er klar over. Nej. Jeg er rapid fire.
Det bliver nødt til at lære det simpelthen. Jeg har rapid fire, and I'm not afraid to use it. Hvad fanden var det mate, der var der? Ej, det er træls. Det er også træls, om man bliver boldet på den der måde. Okay, det skulle jeg vist. Ej, nej. Wow, der ligger mange dog tags her. Flere dog tags. Yikes. Jeg er ret sikker på, der sværmer med enemies herinde. No. Okay. Helt sikkert. Hvor fanden blev de af? Der. Så kan jeg ikke lige forstå, hvor I var blevet af. I må jo være her et eller andet sted. Hvad fanden? Er det vores chopper, det der? Eller er det deres bad boy chopperino? Damn. Er det deres chopper? I do not know. Jeg løber godt nok lidt hissigt rundt lige nu, synes jeg. Jeg spiller aggressivt. Giv mig. Ice pick ready to hack. Det er lækkert. UAV op. Dope. Er der nogen her? Det er der ikke. Got it. Jeg burde nærmest bare ligge mig dernede bag ved og hack så. Am I right? Det tror jeg gør. Commencing ice pick operation. Det var vores chopper. Ellers så kunne jeg også have hacket den. Det ville også være lidt dirty. Nå, lad os der var en drone squad lige der. Det er død lækkert, og jeg er kun 65 fra kan man ikke fortælle sin drone squad, at de skal være offensive i stedet for defend? Kan jeg ikke på en eller anden måde gøre det? Det ved jeg slet ikke, hvordan man gør. Men jeg mangler helt seriøst 35 point for en thresher. Igen, 20 point fra en thresher. Det her, det nækker der. Jeg nækker at tro på det. Ram et eller andet. Ingen ramt. Ej, det her, det sker ikke. Det her, det sker bestemt. Jeg er 20 point fra. Jeg kan godt ved, at jeg ikke får den nu på grund af et eller andet bullshit. På grund af et eller andet bullshit, får jeg den ikke nu. Please, boys. Help a brother out. Jeg vil have min thresher. Jeg nægter at gå derude og dø. Jeg skulle have brugt min granat bedre. Jeg skulle være sikker på at ramme med min granat i stedet for det der. Jeg har lyst til prefire. Jeg har lyst til prefire rigtig meget. Fordi de kommer her. De kommer lige her. De er her allerede. Men heldigvis. Johnny boy. Sådan der, boys. Så har vi sgu en thresher. Jeg tror allerede, der er en thresher eller et eller andet i nærheden. Men vi kan da sagtens lige bruge nogle flere. Lad os gå ind og se, om de gemmer sig i husene her. Om de spawner et eller andet ligegyldigt sted. Damn. Okay, det her, det føles virkelig som en sejr. Det her, det føles virkelig som en sejr. Vi løber bogstaveligt talt bare rundt og tager dog tags nu. Det er lidt for nemt. Helt seriøst, vi løber bare rundt og tager dog tags lige nu. Vi laver ikke andet end at bare tage dog tags. Victory. Nice, 2 thresher i dag. Jeg har aldrig nogensinde fået en thresher før, og nu fik jeg 2 af dem på samme game session. Så det er ret sindssygt faktisk. Jeg tror faktisk, der var ikke 2 games i streg, jeg faktisk fik en thresher. Det kan jeg satme ikke klage over. Hvad end vi på? 13-4, det var faktisk et meget, meget lavt dræbende spil, men det hjælper så, hvis man så bare lader være med at dø. Total dope. And it is time, boys. It is time. We are prestiging. Fresh start. Use fresh start. Fresh start will complete reset all progress, including prestige, all combat, blablabla. You start from the one, you know, no playing problem. Hvad? Altså, jeg vil gå i prestige. Jeg vil ikke fresh start. Wow, jeg har lige været tryk på noget forkert der. Enter prestige 2, lige præcis, man. Enter prestige 2. Giv mig det prestige. Tusind tak, fordi I har set den her video, boy. Husk at like den. Smid ind i en kommentar. Hvor høj level er I i Call of Duty? Der er sikkert nogen af jer, der er røvhøj prestige. Det ved jeg bare. Der er sikkert nogen af jer, der er røvhøj prestige. Jeg kender jer. I nørder alt for meget. Men jeg er prestige 2 nu, og det er jeg meget glad for. Prøv at se det ikon derude. So sexy. Ja, yeah, anyways, boys, like videoen. Vi ses i den næste.